Du skal nu se en kort support-video om at oprette en fraværsperiode. Ønsker du at holde ferie, kan du indtaste dit ønske om fravær i Ovivo, og på den måde spørge din planlægger om fri. Klik på en vilkårlig dag i kalenderen, eller tilføj knappen øverst til højre. Nu popper et vindue op, hvor du kan vælge at angive, hvornår du vil arbejde, eller angive fravær. Du vælger fravær på arbejdspladsen. Nu lander du på et billede, hvor du kan vælge en dag eller en længere periode. Du klikker på periode. Er du tilknyttet flere steder, skal du vælge det sted fra listen, hvor fraværet skal oprettes. Derefter tilretter du datorerne. I årsag skriver du en grund, eksempelvis ferie, og du trykker på gem. Perioden oprettes nu og ligger til godkendelse hos din planlægger. Nogle steder bliver de dog automatisk godkendt. Spørg eventuelt din planlægger, hvordan det er hos jer. I kalenderen fremgår perioden som sort og står med den tekst, du angav, da du oprettede perioden. Du kan rette perioden ved at klikke på den i kalenderen, eller klikke på indstillinger og fravær. Her får du en liste over de perioder, du har oprettet, og du kan se, om de er godkendte eller står og afventer. Du kan her også oprette nye perioder eller rette dem, du allerede har oprettet. Du har nu set en support-video om at oprette en fraværsperiode.